Jeg starter med at spille guitar, da allerede 7 år. Bor oppe i Nordsjælland. Og så flytter jeg med min familie til Valby. Og han var anderledes. Jeg ved ikke, det klikkede bare. Og vi sad altid sammen i timerne, og vi kunne simpelthen ikke lade være med at... Vi har været nogle helvedes irriterende elever, tror jeg, fordi vi kunne ikke lade være med at grine og snakke musik konstant. Det udviklede sig så hurtigt til at blive en idé om at begynde at spille, og få det oplagt, at han skulle kaste sig over et eller andet, som han kunne lære relativt hurtigt. Det var naturligt, han spillede jo guitar, ikke? Og så skulle jeg også spille bas. Så da jeg blev konfirmeret, der var der et tip, der bestilte en bas til mig i gave. Og så foreslog jeg Martin, prøv at høre, du har snart konfirmation, og du skal have store gaver og sådan noget. Er det ikke noget med, du skal ønske dig en bas lige der? Og så begyndte vi faktisk allerede så småt at lave numre der. Vi kendte ikke Søren, men vi kendte en, som kendte Søren. Og fik at vide, at han havde et trommesæt til 75.000, tror jeg nok, det var. Og han havde sit eget PA-anlæg, som han havde fået i konfirmationsgave med mikrofoner til alle trommerne. Og det var meget fint, og det lød sådan næsten for godt til at være sandt. Og Søren, han kunne helt klart spille. Altså, det kunne han. Men der var ikke noget trommesæt til 70.000 kroner. Der var bestemt heller ikke noget PA med nogen som helst mikrofoner. Da vi så er ude et par timer eller tre, så kigger vi sådan lidt på hinanden og siger, hvad skal vi ikke lave band? Jo, det synes jeg vil være en fin dag.